Oh yeah, vi er tilbage igen. Har samlet min BFFFs. Alle som før, men jeg er different. Og det er noget konstant at forholde jer til. En teams vær meget specifik. Er dit hoved her, er det helt fint. Og her er det også ret fedt. Hvis det her er det way too close. Og en kontakt med en bekendt. Han ligger op til et krem. Du er lidt for perfekt, men du kan da lige få sådan en her. Han spørger, hvordan går det? Jeg svarer, jo tak, det går da. Han siger, når man hyggelig, jeg smutter igen. Og så krammer vi farvel. Jeg rører ikke ved din hånd, flad, flad. Medmindre du har lavet en god svipsav. Jeg deler ikke mad med andre guys. Medmindre du bestilt noget bedre end mig. Grænser, super specifikke, fedne grænser. Vi tager ikke i store fester, men mindre det er en fest, jeg virkelig gerne vil til. Grænser, ulogisk flyvende. Man har en standpunkt til, man tager et nyt, og jeg tager et nyt hele tiden. Skal til picnic, skiveskåret vandmelon. De spørger om jeg vil køre med, jeg siger no. Vil ikke sidde for tæt med nogen. Men der var lidt længere derud, end jeg troede. Hvor mange krog skal en mand være? Åbenbart syvres fingrene ned i bæret. Drikker ikke ting med noter af negl. Men nu er jeg allerede overført til dig. Ej, hvad drikker du? Må jeg smage? Jeg er tørstig, og jeg vil gerne smage. Ja. Det føles lidt forkert, ish. Men vil ikke ødelægge stemning. Ja. Din mund er godt nok meget våd. Ja. Så ikke brug dit eget sugerør. Grænser, super specifikke, fedne grænser. Har ikke lyst til at dele af mundspyt, men venter du en, der gerne vil kysse. Grænser, ulogisk flyvende. Følger mine forholdsregler, men venter de ikke passer ind. Grænser, super specifikke, fedne grænser. Bliver jeg for job, hvis der er mange mennesker. Vi tager på restaurant med 100 fremad. Grænser, ulogisk flyvende. Man har et standpunkt til, man tager et nyt. Og jeg tager et nyt